Så kører vi chat. Vi spiller med The Legendary Saudi main deck. Så lad os se hvad David for Champion kan. Sejler bare en rage i starten. Vil gerne holde prinserne i hånden. Ved aldrig hvad der lurer af fjender. Nice Firecracker bag. De forestår at nok spiller form for cycle deck, så vi kan godt smide Gumjam bag i. Det er fint, der kommer en Hawk Rider. Så tænker vi Hawk Rider slag. Han får 2 Hawk Rider slag. Og så får han Firecracker chip. Og vi aktiverer King Tower. Nu skal I tænke på at jeg har brugt 11 elixir. Han har brugt 7, sådan 5-4. Så han kan smide en Valkyrie gratis eksempelvis. Han smider Mega Knight til at føre med 3, og han skal nok smide noget mere derover, hvis det er. Ellers så får jeg ufattelig meget skade. Så han ført med 3, jeg smider 6 på den ene side. Nu har vi lige meget elixir. Og hans Mega Knight er stort set død, og vi får lidt chip på begge sider og fører på skade. Fedt. Lige hvad vi vil have. Så kan vi sejle vores Saudi her. Kom ind til, tak til det på Evo Saudi og Buddha stræbe Mega Knight i luften. Uden problemer. Ui, der tager jeg sgu fejl. Ultimo god. Sådan det jo. Firecracker bag i Q1 potentielt bud være. Det bliver en Witch bag i. Hvorfor? Han har ikke sagt tilbage til Firecracker. Fint, har han. Han mangler 2 kort nu, før han har sin Mega Knight i hånden, så vi kan bare reset med Gumjam bag og Fireball, hvis der kommer Firecracker på broen. Der er ikke så meget at diskutere. Det er bare det, der sker. Nice, ingen Firecracker på broen. Richard bliver lavet targetet. Fedt. Så kommer min prins lige og hjælper. Min prins hopper simpelthen ind foran, men her er jeg ret glad for, at han hopper ind foran, fordi så kommer et random Infernal Tower. Vi tager heldet på vores side i dag. Det er fint. Han har lige fået Mega Knight tilbage i hånden, men han kan ikke rigtig bruge den. Og nu presser ham egentlig bare her på midtersiden nu. De der skeletter, de ramper op. Eller skal ikke skeletter med goblins. Det er meget lækkert at se. Han har en potentiel Ice Wizard combo her, men ellers tager vi den bare lige på den måde. Ja, så smider vi guards. Mega Knight når hop, det er lidt ærgerligt, det var ikke planen. Saudi. Mega Knight hopper på tårnet. Og en Fireball mulighed her, jeg overvejer. Og jeg ender med at smide prins, før der kommer en Hawk Rider. Og så er prinsen ligesom herover og tror ham, så jeg kan ikke support Hawk Rider super meget. Og så rager vi. Dræber Witchen og connecter på tårnet med prinsen, fordi han er ultimo god til at smide en offensiv Firecracker. Og så tager vi tårnet med en Fireball. Eller 2. Det vi gør her, det er at vi kan smide Gumjam på broen, fordi så kan han kun smide sin Tesla Infernal Tower her. Så vi kan smide bats. Og så kan vi smide vores prins. Og så har vi taget det tårn 100% i samarbejde med vores Gumjam. Guardsen herover. Kommer der en Firecracker et eller andet sted. Jeg kan jo ikke anbefale at smide en Hawk Rider, for jeg går bare ind og free crawler. Ja, dårlige arrows. Og tak for at se med. Vi ses i næste video, chat. Og fortsæt en rigtig god dag.